Gudmægtig onsdag morgen. Okay, måske er det ikke helt morgen alligevel. Formiddag. Camilla og jeg har været så privilegeret, at vi først skal møde... Nej, Camilla hun er fri, og jeg skal først møde senere. Så det vil sige, at vi har lige kunnet sove længe i dag. Priceless. Men ellers så skal Camilla ind til... Reumatologerne. Lige at styre på noget ind på sygehuset. Og jeg skal til op og have noget førstehjælp på skolen. Fordi det ved jeg jo slet ikke, hvad man gør. Men det skal jeg i hvert fald have her lidt senere. Fasket. Hvordan føles det at være gravid? Får du mig ikke til det der? Du skal bare svare. Skal jeg gøre med den anden? I en dressingflask. Jeg kunne ikke finde nogen mikrofon. Nej, hvorfor skulle du også kunne finde sådan en? Sådan en ejer vi ikke. Vi kan bare sikkert, at der er nogen, Jo, jeg har sådan set en mikrofon. Ja, det har vi sådan set. Men jeg gider bare ikke lige 80 minutter, skal jeg egentlig sige. Jeg vil bare lave et interview med dig. Vil du bare lave et interview med dig? Vi ses, skat. Og vi ses lige om ikke så længe. Ja. Sørg nu for, at du ikke dør derinde. Okay. Jeg siger, sørg for at passe på dig selv, at du ikke dør. Yeah. Jeg vil lige... hvad kan jeg tage en? Vil du have en kokos, eller skal jeg gemme til dig? Ladies and gentlemen. Jeg er lige ved at gøre klar til at skal i skole her om lidt. Så skal lige have pakket tingene. Og så er det også så heldig at få et lift i skole, så det kan jeg fandme ikke lave. Så er jeg hurtigt hjemme. Eller hurtigt på skole, hurtigt hjemme. Skønt. Første hjælp! Første hjælp! Filmer du stadig? Ja. Yeah. Nå, det troede jeg ikke. Vi ses. Jeg har gået lidt og tænkt på det her med, med Snapchat. Og jeg tænker faktisk, det kunne være en meget sjov idé, i hvert fald lige få det taget med ind i vloggen en gang imellem. Og det kunne være fedt at se, at hvis I havde lyst til at være med, og ja, jeg skal nok sørge for, at I kommer med i vloggen sådan lige. Men at vi kan nærmest kan glæde os sammen til, at der engang kommer en lille en. Det kunne være mega fedt. Så det håber jeg lidt, I har lyst til faktisk. Nå, det kunne man ikke lige helt se. Men hvis du kunne ane på det billede, eller det videoklip før, at der er en, der gik med noget stort hvidt eller andet. Det var en, der gik med en masse roser. Så jeg tror, der er en, der bliver rigtig glad lige her om ikke så længe. Men jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Som det her kamera, det begynder at drille lidt, sådan med fokus. Nogle gange, når jeg sådan lige trykker tænd, så er det bare mega sløret. Og så gider den overhovedet ikke fokusere. Så tror den bare, at den skal fokusere på de helt små detaljer, som den nærklip. Og det er bare... Så en eller anden dag, der vil have lidt nye kamera. Og når jeg havde først den første hjælp i dag. Ikke noget, det er en hel parle af. Jeg vidste sådan set godt det hele, fordi nu kan man sige, at jeg er instruktør. Med springgymnastik og sådan nogle ting, så jeg ved godt, hvordan... Hvis der nogen kommer til skade, hvad man skal gøre, bla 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 bla. Så det var sådan lidt... lidt fæsendt. Men så kunne jeg lade lidt fremme ved nogle af de andre, der har problemer. Så det er også fint nok. Nu har jeg altså ikke lige så lange ben, som du har, vel? Hej. Ja, nu skal du høre her. Jeg kom ud på badeværelset. Jeg fik tisset. Og du kan da aldrig være så opdaget. Vi har ikke med toiletpapir. Det er heller ikke det, men det skal vi også hente i dag. Men det er noget andet. Det var mega kaos. Hvad? Jeg har hul i hovedet. Fire steder. Ja. Fem steder har jeg hul i hovedet. Fuck, jeg tror jeg er ved at dø. To her. Den her. Og den herude. Hvordan kan det være, at jeg er død endnu? Tjente du der tænkt over den her? Shit, mand. Jeg var lige ved at tro, at jeg skulle dø, da jeg så mig selv i spejlet. Men det er sjovt. Du er blevet helt sådan. Helt anderledes, hvad angår ergoterapeutuddannelsen. Jeg ved godt, at første uge efter du var startet, der var du sådan, det her det skal jeg læse, det her det skal jeg læse. Men nu er du på modul 2. Det er bare en helt anden Jonas, end jeg ser. Det er sådan lidt, hvis der er nogen, der kritiserer mit fag, så banker jeg dem. Sådan er du lidt. Er det? Ja. Barnet, du har begyndt til om søndagen. Jo, det kan sgu egentlig godt være det om søndagen. Det er der samtidig med, der er... Kirke noget.
gudstjeneste. Ja, det kan godt være det om søndagen. Godt, vi er ved at planlægge det barnedåb. Det er lidt tidligt, men vi er ved at planlægge det, så Camilla kan godt lide at være i god tid, hvad det angår, så vi... Det er ikke en planlæggelse, det er bare lige for at få en føling. Lige for en føling og en hyggelse med det. Ja, må godt trykke på det. Og de er også lidt fine. Det er de der bogkort der. Eller kort invitationer. Ja, noget af en indbydelse. Det tror jeg altså godt, vi selv kan lave sådan noget der måske. Det er ret cool, det er. Mm. Så vi kan se, om vi selv kan få noget af det. Jo. Er du med på det? Sådan en idé? Ja da. Altså, jeg ved ikke, om man kan flade meget mere ud end det her, men det gør vi i hvert fald, og vi... Vi nyder det. Vi nyder det, og vi har set en hulsmasse billeder i hvert fald. Til barnedåb og jeg ved ikke hvad. Men nu tror jeg snart, det er tid til, at Camilla hun skal ud og gøre hele køkkenet rent. Mhm. Men skat. Det er fordi, du sad mig ikke på tidligere. Hvordan er det at være gravid? Det er lidt hårdt nogle gange. Men også dejligt. Den er lidt kold, den der. Vi vender tilbage til studiet. Tak for i aften. Ja. Var det godt, skat? Nå, lige for at vende tilbage til noget, jeg snakkede om tidligere i dag. Det var omkring det her med Snapchat. Og så var det, jeg tænkte, hvad det, I egentlig havde lyst til at prøve at være med til det her? Det er ikke, man kan kalde det. Ask me, Q&A's, et eller andet over Snapchat, hvad jeg kan svare. Ja, det var egentlig bare det. Hvis I lige har lyst til det, så gerne skriv ned under. Ellers så, fordi så vil jeg nemlig lige få oprettet en, måske en lidt mere rigtig Snapchat-profil til det, hvor jeg kan bruge den til alt det, I vil bruge og se. Men nok om det fnider og fnader. Vi vil til at holde for i dag og lægge os ind og se lidt YouTube. Og så egentlig bare, ja, lægge os til at sove faktisk. Så tusind tak, fordi I så med. Og vi ses en gang i morgen. Så pas godt på jer selv og farvel.